Jeg tror, at finde, det at finde en hobby, det er meget godt. Så kan man også lede sine tanker over på noget andet. Jeg har Aspergers syndrom. Jeg læser mest. Jeg tror, jeg læser op til 5 timer dagen. Det er bare spændende, og man tænker ikke rigtig over alt muligt andet. Og det er bare spændende ikke at være sig selv. At det er ikke én, man tænker på. Det er ikke ens egen tilstand, man tænker på. Men man kigger på andres liv, for eksempel. Det er bare ligesom, man er inde i historien. Eller man er hver karakter. Jeg er i gang med Takame no Kage. Det handler om sådan en dreng, der er blevet taget fra en anden verden. Og han har så bare alt muligt maksimum magi. Jeg spiller ikke så meget, som jeg har gjort. Men så spillede jeg nok de meste af min dag væk. Jeg spiller på min computer og PlayStation. Lige hvad jeg har lyst til. Black Ops, det er et skydespil, hvor man bare skal skyde andre. Destiny, det er også et skydespil, men der skal man klare forskellige ting. Objectives. Skal man måske dræbe 10, så får man noget ud af det. Og det er lidt det samme med World of Warcraft. Altså, jeg sidder og snakker med min kammerat også. Ja, han spiller også, men han er så lidt længere end mig. Men ellers sidder vi og bliver andre karakterer op sammen. Men vi spillede rigtig meget det første år, fordi jeg bare var derhjemme. Fordi jeg havde problemer med den anden skole, jeg gik på. Så der sad vi bare og spillede hele tiden. Der sad vi til klokken 6 om morgenen, og så gik vi i seng, stod op klokken 4. Og så klokken 4 der, så stod jeg op klokken 16 der, så kom han måske på en time senere, og så spillede vi videre til klokken 6. Og så gik jeg så i seng klokken 6 om morgenen der, fordi jeg vidste, min mor ville blive tosset, hvis jeg sad op. Først på måneder, der prøvede hun at vække mig hver morgen. Men der var jeg sådan set lige gået i seng, når hun stod op. Basically var jeg på min værelse i næsten 10 måneder. Jeg vil ikke sige, at jeg er i computerverdenen. Det er bare, jeg spiller i det, fordi det er sjovt. Man kan vælge at spille sammen med venner, eller man kan vælge ikke at gøre det. Det er det bedste ved. Altså, man kan spille igennem en historie. Det er som om, at du spiller en film eller bog. Det er sådan den nemmeste måde, Kasper. Altså for eksempel, du ser den her film. Du ser filmen. Du læser den her. Du læser den. Spillet. Så oplever du. Du gør det, ikke? Altså, men du er stadig bare dig selv ude for spillet. Altså det er sådan det bedste ved det hele. Altså noget med naturen og sådan, det kan jeg rigtig godt lide. Der er ikke så mange problemer omkring det. Og det er et godt selskab. Det er stille, og det er rart. Og det er naturlige ting. At godt kunne lide naturen, altså. Og når man bliver født af, fordi at det var, kan man sige, bestemt af mennesket. Mennesket blev skabt i naturen. Men det er bare, at det får et eller andet frem i en. Det får sådan noget roligt frem i en, sådan, hvor at man bare er.